Velkommen til en ny episode af Brug din tablet. I denne episode vil jeg gå over i det kreative domæne. Jeg vil bruge et tegneprogram, der hedder Procreate, og som koster under 100 kroner. Og selvom det er billigt, så er det nok det mest professionelle, man kan få fat i til en iPad. Så lad os prøve at starte det op og se, hvordan det ser ud. Vi ser her galleriet. Galleriet det er så alle de ting, jeg har lavet, og hvis man vil lave en ny tegning, så trykker man på plusset. Og det gør jeg, og så vælger jeg størrelsen på tegningen, og jeg vælger den som en skærm. Og den kommer så frem her. Det, der ligesom er det vigtige, det er pensler. Og her kan vi se de forskellige pensler, der er. Og de skal så bruges efter, hvad man har behov til. Jeg har nu bare tænkt mig at bruge en forholdsvis enkel pensel. Det næste, man kan sige, det er, hvad for en farve skal penslen have. Det gør man heroppe. Og der er så mange forskellige muligheder, hvor man kan vælge farverne. Man kan bruge denne her skyder til ligesom at flytte det derhen og finde den farve, man vil have. Nu har jeg fundet den farve, jeg vil have, og jeg tager punktet her og flytter derop, hvor farven er. Og nu kan man se, at den farve, jeg har valgt, den er heroppe, og det er så det, der hedder den primære farve. Så nu har jeg en pensel, og jeg har en farve. Jamen, så er der jo ikke andet at gøre, end at sige, nu kan jeg prøve at slå en streg. Og det gik jo fint. Nu fortryder jeg stregen, og det gør jeg ved at tappe med to fingre på skærmen. Så forsvinder den. Nu tegner jeg, og jeg bruger en mus, så det er ikke så let. Nu vil jeg tegne en cirkel. Og når cirklen slutter, så laver Procreate det om til det, den tror, jeg har ville have. Og her kan I se, at jeg kan lave cirklen i alle former. Jeg kan trække den, og jeg kan dreje den rundt. Og nu siger jeg, det er sådan, jeg vil have den. Hvis jeg vil fylde farve i, går jeg op og tager farven her. Og så slipper jeg den, og så har jeg fået en fin lille cirkel med en farve på. Nu er jeg interesseret i ligesom at vise det, som jeg har beskrevet som et stykke madpapir. Det her er et stykke madpapir, der er en gul plet på. Resten er gennemsigtigt. Nu vil jeg lave et nyt stykke madpapir, og i programmet her hedder det layer. På dansk hedder det lag, og den klikker man på her. Og så kommer der en mulighed frem, og jeg kan trykke på plus, så kommer der et nyt lag. Og nu kan vi se, at den blå er på det nye lag. Så hvis jeg giver mig til at tegne nu, så er det på det lag. Men jeg vil godt lige skifte farven. Så jeg vælger en ny farve, og jeg går ned her. Og siger, at jeg tager sådan en der, og her kan vi se, hvor prikken står, og den kan man så flytte hen. Og nu synes jeg, at den er fin. Jeg klikker altid heroppe for ikke at lave, hvis man klikker herinde, når man skal fjerne de ting, man har oppe, som nu for eksempel farvevælgeren, så kommer man hurtigt til at lave et lille prik derinde, og det vil jeg ikke gøre. Så jeg klikker altid heroppe, og så forsvinder den. Og nu vil jeg så tegne en firkant. Og husk, den skal lukkes, firkanten. Og bupti, så bliver der en firkant ud af det, og jeg kan dreje den og gøre ved. Og nu synes jeg, at den ser rigtig pæn ud, så nu slipper jeg den, og det næste jeg gør, det er, lægger en farve ind i. Nu har jeg to stykker pergamentpapir, eller to lag, hvoraf det grønne lag ligger øverst. Hvis jeg nu fandt ud af, at det var faktisk den brune, jeg havde brug for, så kan jeg gå ned her, og så kan jeg tage laget og flytte ned under, og nu kan vi så se, at nu har jeg så fået det brune lag øverst. Grunden til, at man lægger det på forskellige lag, det er, at på den måde har man mulighed for at redigere. Altså hvis jeg finder ud af, at denne her cirkel, at den er lidt for lille, så kan jeg gå hen til laget, hvor cirklen er på. Og det er jeg nu. Og så kan jeg vælge denne her pil heroppe. Og det jeg så får ud af det, det er, at jeg får mulighed for at trække i denne her cirkel, sådan så at den ender med at være, som jeg vil have. Hvis jeg har brug for at flytte den, kan jeg også gøre det.
Hvis jeg har brug for at dreje den, kan man også gøre det. Det vil jeg nu hellere vise på firkanten, så jeg vil gå over og tage firkanten. Og det er så det lag, hvor den grønne firkant er der. Og igen må jeg vælge denne her. Og nu kan vi se her, at nu kan jeg tage fat i det her håndtag, og så kan jeg dreje den. Og på et tidspunkt siger jeg, det er lige sådan, jeg vil have den, og så kan jeg klikke denne her. Og så er det sådan set færdigt. Så er der en ting mere, man kan gøre med lagene, det er, man kan mixe lagene, man kan blande lagene, og lad os kigge på det. Hvis nu jeg vælger det øverste lag her, og det man kan se, det er, at der står et lille N her for normal. Hvis jeg klikker på N'et, så kommer alle de muligheder for deling frem. Og dele eller deling, den mulighed for at blande lagene frem. Så hvis nu jeg går op her og siger, at jeg vil godt have multiplikation, og jeg klikker herop, hvor man kan se det, så det forsvinder. Det, der er sket nu, det er, at de to farver er blevet multipliceret med hinanden. Og der er en hav af muligheder, og man må arbejde med at finde ud af, hvad for noget man gerne vil have. Multiplikation af lagene er tit brugt, så det er i hvert fald en af dem. Men hvis vi klikker på lagene her, og klikker på M'et, så kan vi se, at der er mange andre. Og nogle af dem ser lidt besynderlige ud, men sådan er det, når man blander farver. Så jeg vil prøve at komme tilbage til den, der hedder normal. Og den er her. Sådan. Så nu ser det normalt ud. Det sidste, som jeg vil vise, det er, at man kan jo godt forestille sig, at der ligesom er lidt behov for at lægge en skygge på. Okay, jeg kigger på en skygge. Det første, jeg gør, det er, at jeg må gå over og tage min pensel, og så finde ud af, hvad slags skygge jeg vil have. Og der må jeg så kigge igennem, hvad der er. Og der er ikke rigtig nogen, så jeg tror, at jeg tager sådan en som denne her. Og det, man kan sige, det er, at nu har jeg en grøn farve. Og nu skal jeg lige se, hvad lag jeg står på. Jeg står på det orange lag. Nu vælger jeg det grønne lag, og så siger jeg, at nu vil jeg lægge en skygge, og skyggen skal selvfølgelig være mørkegrøn. Så jeg klikker på farven, og så trækker jeg denne her punkt hen på noget lidt mørkere. Og man kan se herop, hvordan den er. Nu er jeg færdig, og nu går jeg så ind og lægger lidt skygge på. Og det ser meget godt ud. Problemet er bare, at jeg kommer til at tegne udenfor. Og det ligner heller ikke rigtig en skygge, så lad os lige prøve at sige, at det der vil vi godt lave om. Så tap med to fingre, og det forsvinder. Så går vi tilbage hertil og prøver at se, om vi kan finde noget, der ligner mere en skygge. Så jeg går over i den, der hedder Sketching, og her er der noget, der ligner skygger. Jeg tager denne her. Jeg går tilbage igen, og så tegner jeg en skygge. Og det kan man se, det går ikke særlig godt, fordi jeg kan ikke rigtig styre det. Den ryger udenfor, og det jeg egentlig godt vil lave, jeg vil godt lægge en skygge kun på det grønne. Og nu skal jeg vise, hvordan man gør det. Det første jeg gør, det er, at jeg fjerner det, jeg har lavet. Så skal jeg lige se, hvad lag jeg står på. Jeg står på det grønne lag, og så klikker jeg på det. Og så siger jeg Select, og det betyder vælg. Og nu kan man se, at det grønne lag har nu fået en anden farve, for jeg har valgt lige præcis denne her form. Og man kan se det på denne her spiral, der er heroppe, at nu har jeg valgt et område. Det jeg så gør nu, det er, at jeg klikker i lagene, og så lægger jeg et lag ind lige oven på det grønne. Der kom et lag på. Og når jeg nu tegner, nu kan I også se, at der er kommet sådan nogle stiplede linjer hele vejen rundt. Men
ligegyldigt, nu tegner jeg, og læg mærke til, nu starter jeg ude i det hvide område, og så trækker jeg ned igennem, og først når jeg kommer ind i det grønne, så kommer skyggen på. Så det er simpelthen måden, at man kan lave det på, og hvis nu man ikke kan lide denne her skygge, jamen så har man ikke ødelagt det, man har ikke malet på det pågældende lag. For prøv at se her, jeg kan bare gå op her, og så kan jeg sige slet, og så kan jeg kigge på det igen, og så sige, det ser perfekt ud. Godt, jeg har stadigvæk markeret her, så nu går jeg ind og laver et nyt lag, fordi nu vil jeg lave en anden skygge. Jeg trykker på plusset, og så går jeg over her, og så vælger jeg denne her som skygge. Og igen tager jeg skyggen udefra, og så trækker jeg den ned igennem. Og prøv at se, der er ikke et korn udenfor. Det er alt sammen inden for det område. Nu kan man sige, at det ligner ikke en skygge. Godt, så fjerner jeg den igen, og så lægger jeg den lidt mere præcist. Og se, selvom jeg kører videre med musen, så sker der ingenting. Så det du har lært her, det du har lært, at der er forskellige blyanter, pencils, pensler. De er her, og der vælger du en. Du har lært, at der er noget, der hedder farver. Her vælger du, hvad for en farve du vil have i penslen. Du har lært, at når du tegner en cirkel for eksempel, og den er nogenlunde cirkulær, så vil Procreate hjælpe dig og sige, jeg tror, du vil tegne en cirkel, og så vil den lave en pæn cirkel for dig. Og det samme gælder for en firkant, og det samme gælder også for andre, for eksempel trekanter, hvis man vil lave sådan en. Så nu vælger jeg en tynd pensel, og så laver jeg en trekant. Og nu skal jeg lige tage denne her væk. Sådan. Og så laver jeg en trekant. Og se her. Lige så fint har jeg lavet en trekant. Og igen, hvis jeg vil tage farven, nu den mørkegrøn, og lægge ind. Hov, den trekant, jeg lavede, var ikke tæt. Så det gik galt. Og grunden til, at det gik galt, det har normalt noget med den blyant at gøre, som man anvender. Jeg tapper to gange, og to gange mere, og så er den væk. Der var en ting, som jeg ikke har vist, eller som jeg også godt lige kunne tænke mig at vise. Og det er, at der er to andre værktøjer, som man kan bruge. Og de er heroppe. Den ene er sådan en fedtet finger, der ligesom kan tvære ud i det. Og lad os prøve at se. Først må man lige se, hvad det er for et lag, vi er på. Vi er på laget med skyggen. Det er sådan set udmærket. Så tager jeg den her fedtede finger, og så går jeg ind her, og så fedter jeg det lidt af. Og det er klart, nu tegner jeg med en mus, og den er sådan set ligeglad med, hvad jeg har valgt og hvad jeg ikke har valgt, for den laver den fedtning, eller hvad man nu vil kalde det, over det hele. Så man kan se, at noget af det, som jeg har tegnet det sorte, er blevet så blevet tværet ud på det hvide. Jeg siger lige slet, sådan vil jeg ikke have det, og så går jeg hen og siger, okay, jeg prøver en gang til, og så prøver jeg at gøre det lidt bedre. Så nu laver jeg bare lige en lille smule her, så man kan se det. Sådan. Så er der det sidste værktøj, som er heroppe. Det er en viskelæder. Og nu går jeg ind med viskelæderet. Og her kan man se, at man kan viske, ligesom man vil. Jeg sletter det igen, og så siger jeg, jeg prøver at gå op på det andet lag. Jeg går tilbage på lagene her. Og så går jeg på det brune lag, og jeg har viskelæderet her. Og nu prøver jeg at lave en streg ned. Eller ikke en streg, fordi det er faktisk en viskestreg. Det gør jeg så nu.
Og det man kan se, det er, når man har visket noget væk fra den brune, så kommer den grønne op. Og det er jo klart, det er jo to stykker madpapir. De er begge to gennemsigtige. Og nu har jeg lavet et hvidt område, som den grønne farve kommer igennem. Ja, der er lige to ting mere. Der er to skyder herude, som vi også godt lige kan tage. Den øverste skyder viser, hvor bred penslen er. Og man får en idé om det her. Så nu kan vi se, når jeg nu går ind og visker ud, så kan vi se, at det bliver meget federe. Det andet, der er hernede, og nu vil jeg så ikke... Og den anden knap, der er hernede, det er en, der viser intensiteten. Så nu laver jeg den sådan set svag. Og det vil sige, når jeg nu visker ud, så visker den ikke helt i bund. Den tager kun en vis mængde af farven. Hvis nu jeg havde taget en blyant, det gør jeg her, og så sletter jeg lige de ting, jeg har lavet ved at trykke med to fingre. Nu laver jeg en streg, og hvis jeg godt vil have den streg lidt federe, så kan jeg skyde her. Og så kan vi se stregen nu. Whoop. Og hvis jeg vil have den så meget, som denne her nu kan, så bliver det sådan her. Og hvis jeg vil have den gennemsigtig, så kan man se, at den bliver lidt mere gennemsigtig. Og hvis man går længere ned til sidst, så forsvinder den jo. Så er den helt gennemsigtig. Nu kan man se. Nu er den meget, man kalder det også transparent. Og nu prøver jeg at tage den helt ned. Og så se. Så kan man næsten ikke se den. Så den pensel, du har valgt, har du mulighed for at justere størrelsen af. Du har mulighed for at justere gennemsigtigheden eller transparensen. Jeg rytter lige lidt op, sådan der, og så siger jeg, at jeg er færdig. Rekapitulerer. Du har set, hvordan man bruger blyanter. Du har set, hvordan man bruger farver. Du har set, hvordan man bruger udtværingsfingeren. Du har set, hvordan man bruger viskelæderet. Du har set, hvordan man kan skrue op og ned for bredden på penslen. Du har set, hvordan man kan skrue op og ned for gennemsigtigheden på penslen. Og sidst, men ikke mindst, har du set, at de figurer, du har på hvert lag, har du mulighed for at skalere. Du kan skalere dem, du kan gøre dem større eller mindre. Du kan også dreje dem, du kan rotere dem, sådan så de får lige præcis den placering, du gerne vil have. Men alle de her ting kommer vi tilbage til i næste episode. Tak for nu. God fornøjelse.